Jeg vil godt fortælle, hvad det er, man skal lægge vægt på og mærke til i det øjeblik, at man skal investere i en unoteret aktie. Lad os først lige kigge på selve verdensbilledet med unoterede aktier og noterede aktier. Noterede aktier, og hvis vi taler Danmark, så 1% de er noteret, det er dem, man kan læse om i C25. Og så har vi så en anden procent, det er de mange mindre virksomheder, som er noteret, men de er ikke i C25. Så har vi altså en hel skov, som ligger mellem 97 og 98% af alle virksomheder, de er unoterede. Vi kan nævne nogle store nogen, som for eksempel Lego, Grundfos, Danfoss osv. Når jeg går ind og briefer en virksomhed for at finde ud, eller screener en virksomhed for at finde ud af, om den er egnet til en investering til pensionskunder, eller til holdingselskaber, eller til privatpersoner, som ønsker at investere, så er der nogle forskellige parametre, det er meget nødvendigt at kigge på, hvis man vil have en sikkerhed for sin investering. En af dem, det er der et marked for det her produkt? Og der kigger man jo på, om der er monopol, eller der er duopol. Hvis der er det, så er der i hvert fald et marked. Så skal man kigge på, om det marked det kan penetreres, det vil sige, at der er nogen, der kan komme og stjæle ideen. Og her der taler vi patenter. Så den samme virksomhed skal også gerne have patenter, helst i hele verden, men i hvert fald på deres hovedmarked, så der ikke er nogen, der kan komme ind den vej fra. Så er det også meget nødvendigt at kigge på, hvad er det for en ledelse, der sidder der. Har det været den samme ledelse, der har været der i de sidste 4 eller 5 år, lidt afhængig af, hvor gammel virksomheden er. Og hvis det er det, har de så walk as you talk, som man også siger. Det de sagde den 1. januar, de vil gøre i løbet af året, har de så også gjort det, når vi vurderer den 31. 12. om de ting, de havde sagt, de ville gøre, om det nu også er det, de har gjort. Så skal der også gerne være penge i banken. Vi ser ret mange, hvor founderen har brugt pengene, og så står de i en situation, hvor der ikke er flere penge, og så er de jo altså nødt til at gå i banken eller til andre investorer, og så er det altså lige pludselig ikke let mere. Så der skal også være penge i banken. Det er nogle af de væsentlige parametre, jeg bruger, når jeg screener en virksomhed. Lad mig give et eksempel. Her er en dansk virksomhed, den hedder Injecto. Den er blevet udviklet i samarbejde med Teknologisk Institut. Den har monopolet, den har penge i banken, den har den samme ledelse, den har haft de sidste 5 år, og så har de altså et marked, som, og her vil jeg godt give et eksempel, markedet det består af, at de laver sådan nogle små propper, som dem vi kan se her. Nu er det sådan en stor sprøjte, men det her stempel, der er her, det indeholder ikke silikone, og det er heller ikke coated med teflon. Så det vil sige, at der er ingen giftigheder at påføre kroppen. Mange af de allerstørste virksomheder, der bruger sprøjter, de køber de her, og dem køber de af firmaet Injecto. Det var et eksempel. Hvis det, jeg lige har fortalt, har vakt din interesse, så kontakt mig, så finder vi sammen ud af, hvad der bedst kan betale sig for dig. Tak fordi du så med.